Plastik er et fantastisk materiale, som findes overalt i vores hverdag. Nogle ting, som for eksempel vores madkasse her, kan vi bruge masser af gange, måske hele vores liv. Men der er også rigtig mange ting, for eksempel en tandstikker, som vi kun bruger én gang. Sådan. Væk med den. Det kan også være en engangskop med brandvarm kaffe. Eller en flaske med vand. Den bruger vi mange millioner af hver eneste dag. Noget af det bedste ved plastik er, at det kan holde til næsten alt. Men det er faktisk også det værste ved plastik, hvis plastikken ikke havner i en skraldespand. For langt det meste plastik, der ikke ender i en skraldespand, det ender ude i havet. Her virker havet som en kæmpe stor blender, der langsomt slår plastikken i små stykker. Og lad os lige se, hvordan det ser ud. Plastikdunke, flasker, engangstallerkener, lightere, poser, legetøj og alt det andet bliver slået i bitte, bitte små stykker. Man kalder det mikroplastik. Noget af det er så småt, at man faktisk ikke kan se det. Men det er der stadig.